gut og nye video her fra kanalen. Vanvittigt. Sammen med Mark og Hjalte. Vi er stadig her lige nu, jeg har glemt min taske. Ej, det var bare en prank. Jeg har glemt min jakke, så den skal jeg lige hente. Og ellers så er det fint nok. Så skal jeg ned og spille fodbold sammen med Hjalte. Det er fredag. Det er fredag, drenge. Det er en god dag. Rigtig god dag. Så nu skal vi hente min jakke. Hej, jeg er Fatim. Hun er dejlig. Ja. Nu har jeg lige fundet min jakke her. Hvad er det? Det er jo min jakke. Så nu skal jeg væk. Nu skal jeg spille fodbold. Nu går min hånd fast i dørhåndtag. Men ellers så går det jo fint op på kanalen. Vi har nogle subscribers og nogle dejlige venner på kanalen, og vi får uploadet nogle videoer, en hel masse videoer. Men det her, det er så for min telefon her, så jeg skal. Ja, det er noget nyt. Har vi ikke prøvet før. Hej. Hvordan går det? Ja. Vi elsker andre personer, siger jeg til dem. Kineser. Ja, kineser, de er dejlige med deres nudler. Ching ching, ciao. Men nu er det også ved at ramme 1,45 sekunder, så det er det, vi går efter her på kanalen. Men vi ses. Like.